Viborg. Vores historiske domkirkeby, smukt beliggende her ved de skønne søer, Nørresø og Søndersø. Søerne har altid formet et naturligt centrum for byen og danner ramme om aktiviteter for alle, der bor her. Fra løb og cykling over rekreation og udflugter til badning og meget mere. Og historisk går det bånd helt ned til ruinen ved Hald Sø og de 5 haller. Det er et unikt naturområde med en historie, der strækker sig over 800 år tilbage i tiden. Hvad ikke så mange er klar over er, at der mellem søerne ved Viborg og Hald Sø ligger yderligere 5 smukke søer, som perler på en snor i naturlig forbindelse gennem en gammel tunneldal dannet tilbage i istiden. Det er dem, vi kalder Viborgs 8 søer. Og den historiske og naturlige forbindelse kan genskabes og dermed gøre det muligt at sejle hele vejen fra Hald Sø til Viborg gennem Viborg Naturpark. Der findes i toppen af Hald Sø allerede vandforbindelse til Vedsø gennem en smuk kanal med stisystem, der går op forbi Nonbo Mølle. Derfra videre forbi Birgittelyst og Vedsø. Og fra Vedsø til Vindmøllesø var der i gamle dage en vandforbindelse, som drev den gamle mølle. Videre fra Vindmøllesø er der ikke langt til de smukke Bjergnes Moser, og disse 3 søer hænger næsten allerede i dag sammen med Søndersø. Viborgs 8 søer med sammenhængende forbindelse fra Viborg by gennem Viborg Naturpark og til de 5 haller kunne fungere som et oplagt og naturligt bindeled mellem alle de fantastiske projekter, der allerede er ved at udforme sig i og omkring vores søer. På Kærvænget eller Nørresøbadet forfindes der allerede planer for en nænsom renovering med rensning af badevand, café og sauna. I toppen af Nørresø er spejderne i gang med at etablere et nyt smukt sejlcenter. Borgvold kender vi allerede, og neden for Gymnastikhøjskolen ved Søndersø er man i gang med et projekt om at etablere en whitewater raftingbane. Og Sønæs er allerede etableret og kan bruges i dag. For at trække Viborg bymidte helt ned til vores søer, kunne man mellem Brænderigården og ud mod søen etablere en hyggelig kanalby, Brænderihavnen, med restauranter, caféer og butikker, og på denne måde tilføre liv ved søen og gøre Viborg endnu mere attraktiv. Med den nye smukke kanalforbindelse vil du kunne sejle, cykle, løbe eller gå hele vejen fra Viborgs bymidte til de 5 haller. Projektet vil samtidig give mulighed for nye sønære byområder på ruten og dermed skabe forøget interesse for at bosætte sig i og omkring Viborg. Det er Viborgs 8 søer. En naturlig investering i fremtiden. Du kan læse mere om de enkelte projekter på 8søer.dk.